her. Og du melder ind! I orden, Per! Nej, Lukas, ikke for langt væk, Lukas! Juno, hvad siger du? Helt seriøst! Kom så, Allan! Kom så!
Ej, jo, det kan der godt nok, da. Helt seriøst. Nej. Rolig nu. Han svinger godt nok ikke med de kort der. Stærk gutter.